Mit navn er Morten Terkelsen. Jeg er sikkerhedschef på Roskilde Festivalen. I det her afsnit, der skal vi tale om, hvordan mit job som sikkerhedschef, og mest af alt, hvordan du som sikkerhedsansvarlig sikkerhedschef, når du laver et arrangement, kan ligesom arbejde, når vi er i gang med arrangementet. Der kommer en overgang imellem at have lavet planlægning, og så ind til, hvor man egentlig går i drift. Den overgang, den bliver ofte sådan meget tydeligt markeret i, at alle de planer, du har lavet, dem skal du have et skift i. Nu går vi fra papirarbejdet, vi går fra, at vi faktisk er i gang med det, til at nu skal vi hen til, at vi skal have tingene i gang, vi skal have tingene i live. Ofte så starter det jo med, at der er en myndighedsrundgang. Altså de regler, som vi har aftalt med myndighederne, de tilladelser, vi har fået, at dem lever vi op til. Det vil sige, at kommunen de kommer til nu at kontrollere vores byggesagsbehandling. Politiet kommer til at kontrollere, om vi egentlig har styr på, hvordan vi laver en showstop, om vi egentlig har lavet den organisation, vi har, om vi har det sikkerhedssetup, som vi har beskrevet. Og brandvæsenet kommer til at gå rundt og kontrollere, om dine gasinstallationer er i orden, om dine flugtveje, redningsveje, alle den type ting er i orden. Det er faktisk den første dag ofte noget af det virkelig svære. Fordi når man laver en kæmpe by, når du laver et kæmpe arrangement, eller i virkelighedens verden bare et lille arrangement, så er der så mange detaljer, man skal have på plads. Og det er sådan en overgang imellem din planlægning til din drift. Overgangen er jo faktisk, at man bør være færdig dagen før, medmindre det selvfølgelig er et endagsarrangement, og så prøver at være færdig så tidligt som overhovedet muligt med alle de der ting. Der er ofte en tilgangsvinkel fra produktionsfolk, fra barfolk, at de har fokus der, hvor de har. Du og jeg er sikkerhedsfolk. Der ligger vores fokus. Jeg er ikke så god til at få en plads til at se pæn ud, men jeg er god til at få den sikkerhedsmæssigt i orden. Og det er det, der er vores udfordring. Vores udfordring er, at vi skal hjælpe de andre på den dag med at flytte sikkerheden forrest. Ofte så vil de starte med at fylde op i baren. De vil starte med at få sideinstallationerne til at stå der, hvor de gerne vil have dem. Men du og jeg, vi har et andet fokus. Vi vil faktisk gerne have flugtvejsskiltene op som noget af det første. Vi vil gerne have brandslukningsudstyret op som noget af det første. Alle de ting, som der står i vores tilladelser, det er faktisk det, som vi lægger vægt på. Og derfor vil det ofte være sådan, hvis man laver et større arrangement, at man er nødt til at starte flere dage før. Man er nødt til at gå rundt derude flere dage før og få dem til at sætte det der brandslukningsudstyr. Fordi ellers så render vi rundt i sidste øjeblik og konstaterer, at det havde de glemt, for de havde travlt med at fylde op i baren, eller hvad det nu måtte være. Og det er det, der markerer, at nu går du i drift. Det skulle gerne ende med, at du kan lave en drift- og vedligeholdelseskontrol, at de folk, der er involveret i det, kan lave en drift- og vedligeholdelseskontrol, som egentlig siger, at det, jeg har planlagt, det er jeg nu også klar med, det har jeg kontrolleret. Den bør du selv lave, før myndighederne går en tur. Når myndighederne går en tur, så burde der ikke være nogen problemer. Men det er klart, når man laver et kæmpe arrangement, så vil der være mange små ting hister her. Når du laver et mindre arrangement, så vil der være nogle små ting. Men det er derfor, vi laver kontrollen sammen med myndighederne, fordi de har en anden faglighed, og de hjælper os med at have fokus inden for deres fagligheder. Og så skal vi have udbedret tingene. Hvis vi er ude i god tid og fjerner alt det, vi i hvert fald ved, alt det, vi kender til, jamen så har vi mere energi og tid til, når det går i gang. Det er overgangen imellem planlægning og drift. Det er den overgang, der gør, at nu er du klar til faktisk at starte dit arrangement. Det er en stor dag, når man laver et kæmpe arrangement som det her, når myndighederne siger, værsgo, du må gerne åbne dine døre. For der er bare noget specielt for sådan nogen som os, i at få lov til at sige, nu fik vi det på plads. Og det er det skift, der ligesom markerer det, vi skal tale om i det her afsnit. For i det her afsnit, så går vi ind i driften. Så når vi går ind i driften, jamen så er det, at det kommer på spil. Alt efter hvor stor en organisation du har, så bliver det sværere nu, at nu skal vi trække os tilbage. Det er meget nemt som sikkerhedschef at gå på gulvet og diktere, jeg vil have det ene, jeg vil gerne have det andet, vi kan lige gøre det herover. Men der, hvor du for alvor bliver sat på prøve, der, hvor du for alvor faktisk vil ende med at virkelig kunne gøre en forskel, det er, hvis du evner at bygge en organisation, hvor du faktisk kan lave noget andet. En organisation, hvor du kan sidde foran din hovedscene, mens alle andre render rundt og laver noget. Fordi så handler det faktisk om, at du har muligheden for, i stedet for at skulle gå derude og pege for alle andre, så vil dit papirarbejde jo være ret godt.
Fordi nu kan de andre lave det. Og så i stedet for at være på hele tiden, så vil du kunne støtte dem. Man arbejder med strategisk, operationelt, taktisk niveau. Hvis du spørger politiet, vil det sige strategisk, taktisk, eller man arbejder med 3 niveauer. Man arbejder med operationelt, taktisk, strategisk niveau. Myndighederne, de kalder det ofte taktisk, operationelt, strategisk. I virkelighedens verden, så er det ligegyldigt, hvad du kalder det. Bare I ligesom taler samme sprog. Der er et udførende niveau. Så er der et ledende niveau, der ligesom skal hjælpe med det. Og så er der et niveau, som handler om at ligesom tilse, at alt det, vi har planlagt, det er faktisk også det, vi gør. Kunsten er jo her at holde dig på det rigtige niveau. Kunsten er at lave det sådan, at når du har en scene, så er du også sikker på, at hvis der sker noget på den scene, så er det ikke nødvendigt, at du står der, for at de faktisk kan træffe de rigtige beslutninger. Kunsten er, når der er mange mennesker, måske endda flere, end du havde forventet et andet sted, jamen så ved de godt, hvilke planer de skal lave. Og måske så kan du faktisk helt lade være med at få det at vide. Måske får du bare en besked om, der er lidt meget run på, der er mange mennesker dernede, men alt ser godt ud. Måske vælger du at stå inde på et beredskabskontor og kan følge med i dine ting. Så det, der egentlig er vigtigt, når vi skal lave vores arrangement, det er at have styr på vores ledelsesstruktur. Ledelsesstrukturen, den kan være en god idé, at man bygger den nedefra og op. At du placerer dine folk i din planlægningsfase. At du skriver dine instrukser i din planlægningsfase. At du sørger for, at du har en leder. Ofte så skal man overveje 6-10 personer. Det er det, man kan lede. Når du så leder dem, jamen så handler det jo om, at du skal lede lederne. Måske skal du lede lederne, som leder lederne, som leder dit personale. Og det er det, det handler om nu. Og det er faktisk meget, meget svært. Det er noget, du skal øve dig i. Du skal øve dig i at lade være med at falde ned i niveau. Du skal øve dig i, at dine ledere, der leder ledere, skal holde op med at lede folk på gulvet. Så i virkelighedens verden, så er det meget det, vi skal nu. Det vil ofte være det, vi bruger den første dag på. Sådan er det i hvert fald for mig. Det tænker jeg også, det kan være for dig. Så i stedet for, at du går rundt og kigger på, hvordan personen på gulvet arbejder, så læg dit fokus på, hvordan de nærmeste ledere arbejder. Giv dem den støtte, de har behov for. Sørg for, at de planer, som du ved, der er lavet, at du har dit crew, som har lavet planerne til rådighed, så de kan lede lederne. De skal ikke lede dem, der er på gulvet. Hvis det sker, så kan det være meget, meget svært at få tingene til at hænge sammen. Så når vi går ind i driften, så er alt efter størrelse på dit niveau, jamen så vil det jo være et eller andet stil af det, du skal lave. Når man laver et arrangement, alt efter størrelsen igen, jamen så vil der jo også være et stort fokus på, hvordan vi gør det. Hvis du laver et stadionkoncert, så er der rigtig mange mennesker, der ankommer på én gang, der vil lave noget. Hvis det er en meget, meget stor artist, så vil du have årvågenheden fra pressen. Hvis du laver en festival, ja, så er der næsten altid årvågenhed fra pressen, fordi det er interessant, når vi samler folk i flere dage. Hvis du laver kombin af meget store artister på en meget stor festival, ja, så får du nærmest hele verdenspressen. Og det betyder også, at man skal gøre op, hvem er det, der skal håndtere det. Hvem skal håndtere pressen i almindelig drift? Er det dig, der har den faglige viden? Eller er det en talsperson, som skal udtale sig om alt, hvad der ligesom foregår på festivalen? På vores arrangement, der har vi valgt, at det er den, der har fagligheden, der er talspersonen. Men når du skal være talsperson, så er det også virkelig godt at have nogle folk i ryggen. Jeg er ikke kommunikationsperson. Det er ikke det, min force ligger inde i. Min force, den ligger inde i sikkerhed. Sikkert ligesom din gør. Men prøv en gang at sætte dig ned og lave en måske top 10 af helt almindelige problemstillinger, der måtte komme. Parker lige de der større hændelser, men gå lidt og tænk over, hvad er det for nogle ting, der kunne være interessant for pressen. Forbered, hvordan du vil kommunikere det. Fordi det er her, det begynder at være godt. Hvis du har nogle kommunikationsfolk i afdelingen, jamen så begynd at bruge dem. Arbejde med dem. Jeg samarbejder rigtig meget med vores kommunikationsafdeling. Og det kan være alt fra, at de faktisk hjælper mig med hovedbudskaber. Hvad er det, vi gerne vil have ud? Jo mere klar du er, jo mere klar din arrangør er i, hvad de gerne vil opnå, jo nemmere er det egentlig at kommunikere nogle ting. Men hvis du har fagligheden til at kommunikere noget, kan det være, det er en fordel. Men aftale det, så I ved, hvem skal kommunikere hvad, hvordan hænger det sammen. Vi har hele verdenspressen, fordi vi er så store. Vi er så skelsættende kulturbegivenhed med rigtig, rigtig mange unge mennesker. Nogle fantastiske deltagere, som virkelig skaber et fokus, fordi det bare er et anderledes arrangement.
Så selvfølgelig har vi meget presse. Men der er faktisk nærmest ikke nogen begivenheder efterhånden, som ikke har en enkelt journalist eller en enkelt fotograf ude og tage nogle billeder. Så overvej, hvordan man kommunikerer med dem. Overvej, hvis noget går galt. Hvem er det der skal tale? Selvom du måske laver sikkerheden i et lille bitte spillested, måske har du et spillested med 800 gæster, så kan der jo stadigvæk gå noget galt hos dig. Hvem er det så, der skal stille sig op og tale med pressen? Er det dig? Har du tid? Er du faldet ned i niveau? Måske er det, fordi det er 800 personer. Der er der både af sikkerhedschef og lavet planerne, men også dig, der går på gulvet og er den øverste leder for dit personale. Det kan godt være. Det gør vi jo masser af gange. Har du så i virkelighedens verden tid til at stille dig op og tale med pressen og forklare, hvad der går galt, hvis der sker noget? Så når du laver dine planer om, hvordan noget går galt, så husk lige at have kommunikationsdelen med. Fordi vi bliver alle sammen presset, hvis noget for alvor går galt. Og så er det faktisk rigtig vigtigt, at du ved, hvem der taler med pressen. Og det kan godt virke mærkeligt, hvis man har en eller anden lille arrangement med 800 gæster. Ja, men det er da lige så vigtigt, hvis det går galt, at du ved det, at I ved det, at I har lavet en plan, fordi så kan du tage det væk. Mit job her er rigtig meget at bruge tid på pressen. Det kan jeg, fordi jeg har fjernet alt det der drift. Jeg er på det strategiske niveau, som er svært. Det er faktisk meget svært at holde sig på det niveau. Fordi jeg ved jo, hvad planerne er, så det er meget svært at holde sig på det der strategiske niveau. Og jeg har gået på gulvet til tusindvis af shows, så det er meget svært, fordi jeg kan jo lige fikse. Men det er jo ikke det, der er dit og mit job. Måske er det. Men du skal i hvert fald gøre dig klart om det er. Den anden del, som vi bruger meget tid på, det er VIP-gæster. Har du et arrangement, der tiltrækker mange VIP'er? Hvem er det så, der samarbejder med PET? Hvem er det, der laver rundvisninger? Er dit job så interessant, at der kommer mange rundvisninger af forskellige typer? Vores er jo ret stort, men det kan jo også være, at du er på en festival, som er sådan en mellemstørrelse festival i Danmark. Så har vi jo heldigvis en tendens til at besøge hinanden. Hvem er det, der tager sig af det? Hvem tager sig af de gæster, som du faktisk gerne vil have nogle gode råd af? Når jeg går rundt her på festivalen, så har vi enormt mange gæster, der gerne vil komme og se, hvad vi gør. Men faktisk så er det også en fordel for mig, fordi når de kommer her, så fortæller de også, hvad de ser. Og derved kan jeg jo også få nogle indspark, nogle spørgsmål, noget, der gør, at jeg tænker over, hvordan jeg planlægger det. Og det er jo faktisk noget, vi kan bruge til noget. Vi kan selvfølgelig vælge at uddelegere det til nogle andre og sige, at du må gerne lave den rundtur. Men faktisk så er det jo en del af det, som også udfordrer os. Det er altid sjovt at skulle prøve at forklare nogen, der måske ikke ved, hvordan du arbejder. Det gør jo også, at du er nødt til at være meget klar i det, fordi du vil få nogle spørgsmål, som udfordrer dig i, er du egentlig klar? Hvis ikke du evner at forklare det til en eller anden, der bare er interesseret, jamen så kan det jo være, at den, der går på gulvet hos dig, faktisk heller ikke har forstået, hvad det er, vi laver. Så det er faktisk meget fedt, det der med at kunne have nogle rundvisninger, kunne gå rundt med folk. Men det kan man ikke, hvis man er den, der skal gå på gulvet og løse det hele. Så igen, ledelsesstrukturen, det er faktisk en meget vigtig del af det. Det betyder jo faktisk, at en stor del af det, man skal lave på sit arrangement, det er ikke længere sikkerhed. Eller, det er det jo. Men nu er det ikke den type sikkerhed, som vi er vant til. Fordi jeg har været vant til i mange år at gå på gulvet og sige, her skal du gå til højre, du skal stå der og give instrukserne. Men sikkerhed er jo mange ting. Sikkerhed er mange niveauer. Sikkerhed er samarbejde med myndighederne. Sikkerhed er i virkelighedens verden det her stakeholder-miljø, altså interessenter. Hvem er dine nærmeste interessenter? Og der er sket et skifte, fordi da vi lavede vores planer, der havde vi også interessenter med i det hele. Vi lavede måske nogle øvelser. I det her afsnit, der ved jeg, at vi kommer til at skulle sætte noget af det, vi lavede vores øvelse i, det kommer vi til at skulle sætte i gang. Fordi vi har fået en vejrudsigt, der fortæller os, at selvom vi sidder her i dejligt vejr, så kommer der dårligt vejr. Så senere i dag, der kommer der noget skybrud med lyn, med hagl, alt det vi faktisk øvede. Men nu er der jo sket et skifte, fordi skiftet er blevet sådan til, at mine interessenter formodentlig er nogle andre, end jeg lavede med min øvelse. På min øvelse, der var vi ude og sidde sammen med måske nogle planlægger. Måske evnede du at få det næste niveau med. Det var vi privilegerede at have fra myndigheder og det hele. Men er vi nu sikre på, at vi havde alle dem med, som er en del af det senere. Så det er også vigtigt, at du går og tænker interessenter. Du går og tænker, hvem er det, der er vigtigt for mig? Hvem er det, der kan løse den problemstilling, jeg har senere? Eksempelvis er vi privilegeret at have en meteorolog med i vores team. Det havde vi også til øvelsen, så det var dejligt, for det gjorde, at hun fik et indblik i hele vores store setup. Men det er vigtigt for mig, når vi skal mødes senere og lige tale om, hvordan vi gør det,
at jeg har lige præcis meteorologen med. Fordi det er der, jeg kan få det faglige indspark i. Hvad er det egentlig, der står i den der vejrudsigt? Sådan mere konkret. Jeg kan godt læse en vejrudsigt. Det kan vi jo alle sammen. Men det der med at virkelig skulle forstå den, hvad er det for problem, som jeg har, der er det bare fedt, at man kan få nogle andre, der hjælper en. Så tænk over, hvem er egentlig dine interessenter, hvem er dine stakeholders. Så når jeg går herude på pladsen, så går jeg faktisk ret meget og tænker over, hvem er det, jeg skal samarbejde med. En metode for dig kan jo være, at du går hen og prikker til nogle af dine ledere. Nogle gange kan du godt prikke til nogle af dem, der er lidt længere ned, som lidt en hyggesnak. Fordi det er faktisk dejligt for dem, at du interesserer sig for deres arbejde. Så der er et meget fint balancepunkt imellem det der med at trække sig lidt tilbage og sige, nu er jeg på strategisk niveau, jeg skal ikke tale med de andre, det skal lederne. Og så det at vise interesse. Så det kan jo godt være, at du går hen til nogle af de andre folk, prikker dem på skulderen og siger, hey, hvis det her sker, hvordan skal du så egentlig agere? Hvad tænker du? Og det gør jo, at de flytter noget af det, der er vigtigt for dig, forrest i deres mindset. Så jeg kommer jo til i dag at gå og prikke til nogle mennesker og sige, når nu det bliver lidt dårligere vejr senere i dag, når nu vinden begynder, har du så læst den der plan? Og måske spørger jeg ikke, om de har læst planen. Måske spørger jeg, hvad tænker du så, at jeg kan vide? Fordi så kommer der jo et indspark, som jeg måske ikke har set. Og så kan det være, at jeg kan mærke, at der er nogle ting, de ikke rigtig kan svare på. Og så kan jeg sige, okay, det kan du jo slå op i den plan. Gider du ikke lige at læse den der plan igennem, fordi vi skal bruge det senere. Det er også derfor, vi har lavet vores planlægning. Vi har lavet vores planlægning, fordi vi gerne vil være forberedt og have tiden til at reagere, når noget sker. Når der sker en eller anden form for hændelse, og her taler jeg ikke nødvendigvis bare den store ulykke. Jeg taler i virkelighedens verden bare om de problemstillinger, der sker hele tiden, som presser os. Vi taler jo om ting, der sker jævnligt, men som har et meget, meget lavt impact. Men når de sker jævnligt og har et lavt impact, så vil det presse din organisation. Så derfor skal du have de jævnlige ting med et lavt impact ned, så det ikke sker så jævnligt, eller i hvert fald kompetencerne til at løse dem op, så I kan håndtere dem. Så er der de ting, der ikke sker så ofte, men som kommer til at have et meget, meget stort impact, en meget stor betydning. Dem skal vi jo også have styr på. Så det er jo det der med at bevæge sig imellem spændet. Er mit fokus nu på det, der sker meget, fordi det ved jeg sker. Det er det, du skal ud og spørge om. Så ud og spørge om dine planer, ud og spørge om det. Sørg for, at vi flytter fokuset hen for de mennesker, der sidder der på det, der er. Måske har de lige præcis gang i de der ting, der sker meget af, men ikke har det store impact. Og du ved, fordi du har siddet med i planerne, at om 4 timer, 8 timer, der kommer det dårlige vejr. Jamen så er det jo, at du skal bruge de planer, du har lavet. Så nu er opgaven jo at gå rundt og spørge de folk, spørge de ledere, hey, når nu det her sker klokken 14 eller et eller andet, hvad er planerne så? Og det kan være, at de siger, jamen der står i planen, at jeg skal afspærre et område. Så er det jo godt at sige, ja, det er godt. Men hvor lang tid tager det dig? Hvor mange ressourcer skal du bruge? Hvornår skal de ressourcer så ud? Fordi når vejret først kommer, så er det, vi så på øvelsen, at så bliver det faktisk svært at håndtere det. Men det er ikke svært at håndtere det, eller det kan det selvfølgelig være, men udgangspunktet er, det er ikke så svært at håndtere det, hvis det er sådan, at vi er forberedt, og vi giver os den tid, det skal være.